Vi er tilbage igen, og vi har fundet vores første finalist, Ib. Ib har aldrig fyret fyrværkeri af til nytårsaften. Men sidste år fik han dog lov til at knalde en med den sprang i hans hånd. Men det snakker vi faktisk ikke mere om nu. Men det vigtigste er, at Ib han er klar, og han er bare super klar. Fuck, tiden er stadig i gang. Vi starter om 3, 2, 1, go! Ja, han tager til lidt den her. I videre! Jeg tror, han troede, det var siden. Det var super, mand. Du skal kun tage den en gang. Okay, du har 20 minussekunder indtil videre. Du ikke kæmper videre, det er godt. Hvis du fejler en gang mere, så får du lov til at gå videre til næste brand. Okay. Så er det 9 sekunder. Øj, det var fremragende. Nej! Det var ikke så. Jeg rykker længere frem, hver gang han misser. Jeg klarer det på 3 forsøg. Det vil sige, at han er oppe på 50 sekunder indtil videre. Jeg vidste, at der ikke var den der rykket frem. Jeg vidste, at der ikke var den der. Jeg fik spring. Som en rigtig tarzan. Øj, det var langt. Stop. Okay. Du får ikke din tid at vide endnu. Først når de andre er værd. Men jeg vil sige... Vi ses igen. Det tog dig måske lidt over 1 minut. Pause. Chest thrown and tables toppled, hands on with broken bottles, standing no chance to win. Vi er tilbage igen med vores anden finalist, Jens. Jens har gået til trommer i 2 år, men han kan stadig ikke spille en simpel rockrytme. Men måske kan han klare denne. Der er i hvert fald nogle af hans fordele, siden han har meget lange ben. Det er hans ben, okay. Jeg mener Kasper. Vi er klar. 3, 2, 1. Nu må jeg bare sige. Hey. Han har ikke fået minustid endnu. Men det der, det koster ham Det er 20 sekunder, det der. okay, nej, det er ikke godt gjort. Okay, ikke 20. Tobias, så får vi ravet. Tobias, du må gå videre. Lad mig sidst. Nej. Nej, Tobias, du må godt til den, der så over i jorden. Ja, fuck, jeg mener Jens. Undskyld, Jens. Nej. Jens han fræser bare afsted. Skal han lave det sidste spring? Øj, et langt spring der. Boing, ja. Okay, stop. Det var slut for denne finalist. Der kommer en finalist lige om lidt.